Der er rigtig mange, der synes, det er svært, det der med at følge en handling, som man ikke kan styre. Men der er et trick til, hvordan man gør. Prøv lige at gå processen igennem med mig. Når jeg nu ikke kan styre noget, så ved jeg i det mindste, hvad der sker. Så det vil sige, at du tager derfra og sætter den der. Ja. Og hvad sker der så? Inden vi overhovedet begynder at filme, så finder vi ud af, hvad er det, der sker præcis, og hvor sker tingene. Fordi på den måde, så halser vi ikke bagefter, selvom vi ikke kan styre handlingen. Der fik jeg ikke lige den der, hvor skindet blev smidt derned. Så nu husker jeg, at næste gang, der skal jeg lige have et nærbillede af skindet. Så hvis vi nu filmer det hele herfra, så får vi jo et fint overblik, men det bliver meget distanceret. Men hvad værre er, vi kan ikke klippe i handlingen, fordi det hele bare bliver filmet i en total. Kunne jeg få dig til måske lige at gøre det igen? Det er det, vi kalder en opsamling. Hvis jeg kan blande mig, hvis det er okay, så beder jeg lige, det du gjorde der, da du lagde den der ned.